Vi arbejder videre med Monty Hall-problemet. Og jeg har lavet den her fil til jer, som I kan arbejde videre i. I kan selvfølgelig også bruge jeres egen, men så skal I lige være opmærksom på, at I har brugt de samme betegnelser som mig, sådan at de kommandoer, vi skal bruge, at de faktisk virker. Men det vi lavede i timen, det var jo denne her, hvor vi simulerede, hvad der sker, når vi ikke vælger om. Og vi fandt ud af, at det ser ud som om, at der er en tredjedel chance for at vinde. Så det er jo ikke for godt. Så må vi prøve noget andet. Hvis nu vi vælger om, og giver det så et bedre resultat. Det er det, vi skal prøve at undersøge. Og så udnytter vi så, at der er symmetri. Du kan prøve selv at forklare de her tabeller. Men det handler om, det er, at det er jo ligegyldigt, hvor bilen er, om den er i 1, 2 eller 3. Så har vi stadigvæk 2 geder, og der vil derfor være symmetri, så vi kan bare nummerere dørene om. Sådan så bilen den altid er bag dør nummer 1 i den simulering, vi laver. Så det er et fuldstændig parallelt problem, ligegyldigt om den er i dør 1, dør 2 eller dør 3. Der er nogle lange kommandoer, vi skal bruge, de står her. Og så vil vi indsætte en ny side. Og det skal være liste og regneark. Og så går vi frem ligesom før. Så vi skal have en dørnummer. Og den skal have nummer 1, 2 eller 3. Og så skal vi have et gæt, som vi kalder vores gæt nummer 1, altså det første gæt. Og den trækker vi så over fra dørnummer tilfældigt. Og vi skal ikke have 1, vi skal selvfølgelig have 10. Så det ser sådan der ud. Så kommer den første mærkelige kommando, hvor vi skal have tv-værten til at vælge. Fordi hvis jeg har valgt dør nummer 2, så skal tv-værten jo så åbne dør nummer 1 eller 3. Og han skal selvfølgelig vælge den, hvor geden er. Og den kommando, vi skal bruge, den henter vi over fra den side her. Vi finder den, der hedder tv-vært. Den ser sådan her ud. Og så i stedet for at skrive det, så kopierer det. Så går vi over i formelfeltet her. Og sætter ind. Ctrl V. Og så får vi tv-værtens døre her. Og I kan jo se, når jeg har taget 2'eren, bilen den er jo i 1'eren, så når jeg har taget 2'eren, så åbner han selvfølgelig 3'eren. Og når jeg har taget bilen, altså 1'eren, så er det jo ligegyldigt, så kan han vælge 2 eller 3. Så i kommandoen der indgår der en tilfældighed at vælge 2 eller 3, hvis jeg har valgt 1. Og hvis jeg vælger 3, som hernede, så vælger han selvfølgelig 2, fordi det er der geden er. Så det ser fint ud. Så skal vi gætte om. Så vores gæt nummer 2. Og der skal vi også have en af kommandoerne herom. Og det er også sådan en, hvis det ene, så sådan, og hvis det andet, så sådan. Så derfor hedder den noget med if. Så vi går herinde i formelfeltet og sætter den ind. Trykker enter. Så det svarer til, at mit gæt, det var dør nummer 2. Så åbner tv-værten jo dør nummer 3, fordi bilen jo er i 1'eren. Så vælger jeg om og tager 1'eren, og så vinder jeg jo. Og tilsvarende kan man gå de andre igennem. Det kan I lige prøve selv. Så vi skal have fundet ud af, hvornår vi vinder. Og der skal vi også have en kommando, som ligger heromme. Den er ikke så vanskelig. Den kunne man godt skrive selv. Men vi gør det samme igen. Kopierer den ind. Og det handler så om, at hvis gæt nummer 2, altså det vi har valgt om til, er dør nummer 1, så skal vi vinde. Det vil sige, at vi skal skrive ja. Og hvis ikke, så skal der stå nej. Så kommer det til at se sådan her ud, at vi kan tjekke, at det er rigtigt ved, at når vi har valgt om og valgt dør 1, så skal der stå ja. Fordi så vinder vi. Det ser rigtigt ud. Så kan vi lige tælle op. Så vi skriver bare med tekst antal vinder.
kan vi regne ud, hvor mange det er. Og det vil sige, at vi skal bare tælle jerne herover. Så vi siger count F vinder, komma, ja. Den var der 6 af. Så siger vi antal taber. Og det er så hver gang der står nej. Så vi siger count F vinder, komma, nej. Og det giver så selvfølgelig i alt 10. Så vi skriver lige med og sum, parentes begynd, og så laver vi sådan lige en kasse rundt om, bare ved at sætte musen og trække nedover og trykke enter. Og så kan vi se, at der er 10. Så vil vi gerne have det afbildet, så vi deler siden op i 2 her. Jeg tror lige, vi vælger at tage og lægge 2 vinduer nederst. Sådan der. Så herover så kan vi lige se på vores gæt nummer 1. Det er jo den samme, som vi havde ovenpå. Så det ser sådan her ud. Trækker den lige herover. Og herover tager vi også diagrammer og statistik. Og så her vil vi have vinder eller taber. Og det ser ud som om vi vinder. Og hvis vi kigger herop, så er der jo også 6 gange vi vinder ud af 10. Vi kunne jo regne ud, hvad sandsynligheden så er for at vinde. Sandsynlighed for at vinde. Og vinder, har vi jo kaldt det. Og den regner vi selvfølgelig bare ud ved at sige antal, der står oppe i vinder. Så man klikker bare på cellen, trykker enter. Og så siger vi divideret med i alt. Og trykker enter. Og I kan se dem hernede. Og så for at få det i decimaltal, så ganger vi lige med 1 punktum, fordi ellers så skriver programmet det som en bryg. Så det ser altså ud til at være noget, der ligner 2/3, ikke? For at vinde denne gang. Og altså ikke kun 1/3, som vi så før i det tilfælde, hvor vi ikke vælger om. Nu kan man jo så prøve at sige, nu vil vi i stedet for at kun lave 10 simuleringer, så kan vi jo prøve at lave 100. Og hvordan ser det så ud? Ja, så ser det jo ud, som om vi nærmer os de her 2/3, som vi talte om. Og vi kan prøve at lave den her om til et histogram, så vi får en frekvens herover. Det var altså bare højre klik og så vælge histogram i stedet for. Og den ligger jo også nogenlunde på 1/3 for hver. Det er jo gæt nummer 1. Og hvis vi så laver det om til 1000, hvad sker der så? Ja, det ser ud som om, at det er helt tydeligt en 2/3 chance for at vinde. Så det er nok en god idé at vælge om. Vi taler videre om det, når vi ses i timen.